Velkommen til Herning Gym-nyhederne. Klokken er 15:30, du er lige for fri fra skole, og mit navn det er Victor Mikkelsen. Vi starter med en glad nyhed i dag. Antallet af kærester på Herning Gymnasium er nemlig steget markant på det seneste. Noget, der måske er en helt klar årsag til. I 2014 stod en ny bygning klar med en lidt kærlig farve. Ja, det er nemlig rigtigt, Victor. Herover har vi en bygning, der er rød, og det viser nemlig farven for kærlighed, og noget, der faktisk smitter af på eleverne på Herning Gymnasium. Og herover til højre, der har vi Simon. Og hvordan synes du, at atmosfæren har ændret sig på skolen? Jamen, jeg synes, at atmosfæren helt klart har ændret sig til det bedre, siden vi har fået den nye bygning her. At det var lidt tungt og godt før, men nu er alle sammen meget åbne og meget velkomne, og generelt meget glade for hinanden, så det egentlig ændrer sig til det bedre. Har det slet ikke haft en indflydelse på dig som person? Jo, det har det. Jeg er blevet meget mere glad og åben og kærlig over for mine klassekammerater og udviklingsstuderende her på Herning Gymnasium. Ja, og med dejlige og glade følelser, så stiller vi tilbage til studiet. Tak til den søde og den flotte Asta. Og her til min højre side, der har vi professor i kærlighedsfarve på Aarhus Universitet, Puk Barslund. Hej Puk. Hej. Velkommen til. Tak. Og Puk, du skal jo fortælle os lidt om det videnskabelige aspekt ved denne her bygning. Ja, det er nemlig rigtigt, Victor. En nylig offentliggjort rapport fra Undervisningsministeriet viser nemlig, at et godt og kærligt arbejdsmiljø skaber glade studerende og derfor meget bedre undervisning. Så at Herning Gymnasium har valgt den her farve til den her bygning er helt fantastisk, og det kan jeg klart anbefale til andre gymnasier. Ja, og tak til dig, Puk. Og nu til vejret. Ja, og vi er så nede til vejret. Og i morgen kommer der en kold front ind fra nord, og det medfører, at det kommer til at blæse og regne meget.